alle sammen, og velkommen til den her video. Det her, det er simpelthen face review. Og ja, det er mig, der står bag Wolf Gaming. Ja. Du skal så ikke lide mere. Ja, det er simpelthen mig. Så det. Men jeg har jo rigtig. Men det er det plus setup. Men ja, hvis I ikke kender mit rigtige navn, så er det Asger Gytkær Pedersen. I kender garanteret det. I kan, jeg kunne faktisk se mig på noget andet. Ja. Så ja, men det her det var bare lige en face review, og ja, jeg bruger det. Så ja, glas. Men 2 timer. Ja. I kan simpelthen se det her. Normalt spiller jeg bare. Det er det min dækker selv. Ja. Prøv at vise den til levitere på den måde. Prøv at vise den ud. Ja. Nu har I set det. Det er levitere. Den er ikke levitere på den måde. Du filmer sgu ikke ordentligt, men. Det var den der. Du selv det var noget. Ja, nu kan jeg køre på noget. Jeg bruger det aldrig sådan rigtigt. Hold det så, det snaps. Ja, okay, det er pisse lige meget. Vi ser simpelthen det her, hvor jeg sidder og spiller, når jeg er fri på skolespil. Fordi jeg er jo ikke sådan en, der spiller i skolen, så. Men her er min Tooth Gaming computer. Ja, det er en bærbar. Ja. Den er faktisk rigtig. Så har vi min lækre skærm, og det er en Sony. Jeg ved faktisk ikke. Men den jeg Samsung. Samsung. Det er den Samsung. Det er den Sony. Jo. Nej, det er den Samsung. Hvor er din telefon? Hold da på Google. Okay. Jeg er simpelthen her. Lion David, der er lige på min kanal. Nej, prøv lige. Så skal I se det her, ikke? Det her, hvor jeg laver videoer. Og det her, det er simpelthen en keyboard. Jeg ved ikke, hvad det hedder, men det er et pink et, og det var det, der fandt Jørgen for mig. Men det, alle vil se, det er jo den her. Så er det til det på. Den koster den her værdi af 1.000. Og min headset, den har jeg fået gave. Det er faktisk skærmen. Og den der, den koster 4.000, men normalt 7.000 eller andet. Og min barn betalte 1.200. Og det ved I hvorfor. Så har vi også lidt Logitech mus. Det har vi også noget Logitech musen. Et knapper. Og det har vi også til Logitech. Ja. Og det her, det er sin headset. Det er gået tør for strøm. Det er dog noget, man ikke skal sådan rigtig. Det er ikke godt. Men så, ja. Nå, men så, ja, det var faktisk setup. Jeg ved godt. Men jo, nej, I skal lige se en kære men det er ikke godt. Jeg ser bare film nu. Ja. Men jeg skal gøre det. Mine specs, de kan ikke, ja, jeg kan ikke lige fortælle specsen, fordi det er så lang tid siden. Det er eneste, jeg sådan. Er det super? Altså, så vis, hvad det siger, hvis fasen kommer og vil prøve noget. Det vil sige. Det er det også, det hvis I kommer. Vi har et lys der. Vi har et bat. Det er jo et bat. Det er naturligt også i hovedet. Hvor fanden er det bat? Vi har et bat. Ja, det er mit bat. Og ja, så har vi også en shotgun inde i mig. Jeg skal nok lige redigere. Den der hedder Bo, okay? Det er Bo, okay? Det er jo din kære. Nej, det er det din. Det er der, nej. Nej, det var sådan. Det er Bo, det er min Bo. Det er der, der synger Baby Shark, det Baby Shark, det Baby Shark. Men I må faktisk så skal lige se mit inventar i Fortnite. Jeg tror, I skal lige se noget, jeg har. de der folk, som vil, altså, jeg tror, det var det, jeg viste dine venner på Fortnite. Men på det stod. Nej, altså, de du bare spørger hinanden, når vi det til deres hemmelige tal. Den på mig, den på mig. Ja, I må godt se Axel Discord. Prøv at tørre, prøv at tørre. Nej, Mikkel, vi har skrevet nogle 12 til. Har jeg skrevet et eller andet for lidt tid siden? Vi kan lige skrive. Så, jeg
B. Sub til og Lion Damien. Også hos Damien. Hold kæft, de snaps. Det er Sara, Krøg og Laura. Lion. Hold kæft, for at slå mig. Det er den bedste, han filmer det her. Så enter. Subscribe til os. Ja. I ser det selv, subscribe til. Nej, I ser sub. Hvor er det, du ser sub. Så for os. Lad din æde. Eller din din æde. Det var faktisk lige Fortnite, vi skulle lige se. Det her, det skulle ikke være en Fortnite-video, men... Ny snap fra Carla. Carla ligesom. Bare, kan du? Vil I se vores lassebillede? Nej. I hvert fald. I får lige en lille snit. De der til, du skal klippe det her ud. Nej, men det er det senere. Det skal simpelthen, vi klipper også lige. Den der har vi. Ja, der er ikke til mig. Der var et eller andet med det. Lucy, det var hun tilbage. Nej, det skal jeg ikke. Det skal jeg ikke. Så skal vi bare have den. Jeg burde tage det. Nej. Nej, absolut det. Ja. Løber du? Nej, det har jeg godt spillet. Det har jo helt. Jeg tager på den. Ej, hvad gør vi? Jeg er ikke så godt nok. Det kan jeg forstå. Jeg dyftede middel og bad sandet de der. Hvad? Jeg dyftede middel og middelsårs ven. Shit! Det der gæftet virkelig ud. Det er den, der er dyftet. Det er gratis. Ja. Jeg har COV-bots, hvor jeg tog noget faster. Nej. Og det var simpelthen den. Nej, stop med, skal du bestemme på. Vi skal lige se en stens. Ja, vi skulle lige se det. Det her, det er simpelthen alle skins biograf til at starte med Annika Skywalker. Det her er lidt rullespil. Den på John. Den her har vi også. Den her har vi også. Den på John. Der har vi også. Den her har vi også. Og det er min yndlingsskin. Det er det her. Det her. Og det her. Og det var simpelthen den her video. Vi ses alle sammen. En god dag. See you later. Husk, hvordan du er børnmæssig. Vi ses.